Mange græsrodsbevægelser har det til fælles, at de søger en forandring i samfundet, og at de søger den aktivt. En af de bevægelser, der tror på, at forandringen skal ske fra menneske til menneske, er Vegan Change. Gustav Frølich er vegansk aktivist for Vegan Change i Silkeborg. Han skal mødes med fire andre medlemmer fra græsrodsbevægelsen for at fortælle silkeborgenserne om fordelene ved veganisme. Ifølge Gustav er veganisme en løsning på mange problemer, men mest af alt ser han en tilværelse uden dyreprodukter som et etisk og moralsk ansvar. Hvis hele mindsetet bliver ændret omkring vores opfattelse af liv og værdigt liv og sådan, hvem der fortjener etisk overvejelse, så tror jeg, at vi får et meget bedre sted at være, end hvis vi bare ser det som en kost. Gustav har været veganer siden oktober 2018. Hans læderbælte er blevet skiftet ud med et hampbælte, og hans kost er fuldstændig vegansk. Men det er ikke alle omkring ham, der deler hans ideal om at lade dyrene være i fred. Altså, jeg bor stadig hjemme, så der er helt klart sådan, når man har været ude hele dagen og står og snakker om veganisme med folk og sådan alle de her ting, hvor horribel en industri det er. Og når man så kommer hjem og åbner køleskabet, og så ser alle de her produkter, du er totalt imod, så er der sådan lidt sådan en, jeg kan ikke engang have det godt i mit eget hjem. Så næste skridt er at flytte hjemmefra og droppe lædersofaerne og du ved, mælken på køl og sådan lige meget. Hvor meget jeg snakker med mine forældre om det, så er de stadig bare sådan helt paf med det. Et ikke så fun fact om mælk. Et af de mindst uskyldige produkter i animaliemarkedet. Koen bliver tvangsinsemineret og skal gå med sin kalv i 9 måneder, ligesom mennesker skal. Og så bliver kalven taget fra dem, så de ikke drikker mælken, og så bliver koen hugget op til massive malkemaskiner. Og så efter sådan en 4-5-6 år, så bliver koen sendt til slagtning. Og det er ikke kun Gustavs forældre, der ikke har svoret troskab til veganismen. For mange mennesker kan det virke voldsomt at blive konfronteret med de veganske aktivisters demonstrationsskilte, som ofte afbilder skyggesiderne i stallene og slagterhallen. Det er en fed ting at gøre, fordi at du rammer forbrugeren i deres forbrug, altså at vise dem, hey, når du køber det her, så støtter du det her. Og ikke sige, det her det er godt eller dårligt, bare sige, indser du det? Og sådan forstår du virkelig omfanget af det, du bruger dine penge på? Gustav går ned på torvet i Silkeborg, hvor han skal møde nogle flere medlemmer af Vegan Change. Selvom det i starten var sundheden, der fik Gustav til at ændre på sin kost, er det de etiske argumenter mod fødevareindustriens behandling af dyr, han oftest trækker på til demonstrationerne. Alle kan lidt være med på det etiske argument, og det, du behøver ikke nogen sådan særlig videnskabelig basis. For eksempel, altså, når du sparker en gris, du kan godt se, at den ikke kan lide det. Ligesom hvis du sparker en hund, du kan godt se, at en hund ikke kan lide det. Så kan vi tage den derfra, du ved. Eftermiddagssolen skinner ned på torvet, og demonstranternes budskab om goderne ved en plantebaseret kost er akkompagneret af en saxofonsolist. Gode omstændigheder for den dialog, Gustav og hans medsamtvorene veganere ser som mulighed for at fortælle folk om deres syn på den animalske fødevareindustris forbrydelser mod dyr. Hvis du går på gaden, og du ser en banken hund, hvis du bare går forbi, selvom du har set det, og du ved, at du kan handle der, jamen så synes jeg da, at det er totalt uetisk, det du gør. Men hvis du ikke ser det, og du bare går forbi, jamen så kan jeg jo nærmest ikke rigtig kritisere dig for det. Altså jeg kan prøve at informere dig. Jeg kan prøve at sige, hey, prøv at se der. Der er noget galt der. Skiltedemonstrationen lokker bestemt ikke alle med ind i debatten. Langt de fleste går videre efter et kort øjekast mod de 5 veganere, men i løbet af eftermiddagen er der alligevel et par håndfulde, der bider på. Man får bare nogle rigtig gode samtaler med folk, hvor der er meget mere udbytte, end der er i almindelige sådan hverdagssamtaler, man har. Fordi der er sådan lidt et formål med det også. At man gerne vil informere folk, og så nogle gange så bliver man også selv informeret. Og man lærer sig selv bedre at kende, og man lærer at, sådan at sige, hvad man mener. Altså sådan, jeg er blevet meget bedre til, også i andre situationer, at sige, hvad jeg virkelig mener, og stå fast ved min holdning, men altså være åben for konstruktiv kritik.
Gustav forklarer, at han personligt sjældent har oplevet direkte ubehagelige oplevelser i forbindelse med demonstrationerne. Men midt i demonstrationen sker der noget, som overrasker aktivisterne. Så ja, der kommer de her 10-15 drenge gående med en pose fra Føtex, hvor de simpelthen har været henne og hente en grillkylling, som de så vil spise lige for næsen af os. Så alt imens de står og råber af os og irriterer os. Og det er jo helt klart et eksempel på, at nogle folk bare kommer for at provokere, uden at ønske at sætte sig ind i vores argumenter, og i hvert fald uden at forholde sig til dem. Jeg tager det jo ikke personligt, men jeg ville ligesom ønske, at jeg havde haft mulighed for at forklare dem, hvor mange sådan skrækkelige ting den kylling den har været igennem. Og, altså dialog, altså det synes jeg bare er det vigtigste. At møde folk i øjenhøjde og sige, hey, jeg er også bare altså én person, og du kan lave lige så meget forskel, som jeg kan. Så jeg vil gerne fortsætte med at bidrage til bevægelsen og se den gro på en god måde. Og ikke skabe splid heller mellem kødspisere og veganere, men sige, lad os komme sammen om at gøre det her bedre.